God aften. Jeg småfryser faktisk. Tænk på, at jeg havde pakket den der varmluftblæser væk der, men lad os lige køre den en time mere. Det blev så ikke sidste gang, for det er så lækkert med sådan en lun. Den kan ikke varme lejligheden op, men den kan lune. I løbet af 20 minutter, så luner den sådan luften op. Så jeg kan også tage den der fleece. Jeg har den fleecejakke der, jeg kan også tage den på under mit dyne. Men lad os lige få den op her. Og jeg får den ned igen her. Og jeg er gået og lyst, lyst i dag. Ej, det er så hurtigt at dødt. Så kører 2 timer om dagen. Det er måske 20 kroner om dagen, det lyder ikke så meget, men det er så 20 kroner gange 30, det er så 600 kroner om måneden, og så man får en elregning hver kvartal, det er så 3 gange 600, det er 1800 kroner. Så det kan koste 2000 kroner. Det kan koste 2000 kroner at lige køre den 2 timer om dagen, så det skal jeg altså ikke gøre, ikke nu, når jeg har alle de der lån og sådan noget. Jeg skal ikke have sådan en kæmpe elregning på 3.000. Men jeg fryser faktisk nu. Ikke fryser, jeg har det koldt. Så lad os lige fyre en time af. Eller lidt over en time. Det går faktisk sådan rimelig hurtigt. Se, nu er den... Den er 20.08. Jeg vil lige slukke her. Jeg var også tørstig. Yes, go. Så allerede i løbet af 10 minutter, der kan man altså mærke en forskel. Så, men jeg er stadig forkølet. Jeg har lyset i dag, jeg Men så lad mig tage den der fleecejakke, så må jeg have fleecejakke på. Mens jeg ligger under mit dyne, skal jeg altså ikke til at sove med den her også, ja. Så skal jeg nærmest til at sove med bukser og jakke på. Så lad os lige køre en time, eller en time og 10 minutter, så er det jo 9:30 eller så. Står snart TV-avisen. Jeg gider ikke at uploade lige nu, fordi jeg skal have varme nu. Senderen på 55 minutter. Det er så sådan, Karno, lige er ved at se verdens smukkeste togrejse, Skotland. Men det er der i hvert fald noget, det er i hvert fald noget, der virker. Men jeg kan ikke bruge 20 kroner om dagen på det der. Det der er jo så 600 måneder og 1800 kroner i kvartalet.